og ikke mindre kriminalitet. Vi vil derfor bremse kriminaliteten og undgå, at der bliver endnu flere ofre for kriminalitet. Er der derfor brug for at se på indholdet af de straffedømte tildeles. Vi vil ruste den dømte til et liv uden for den kriminelle løbebane ved at satse massivt på uddannelse, afvævning og behandling, imens der er afsones. På den måde forebygger vi, at der kommer flere ofre for kriminalitet. En færre forandring i Danmark. Vi vil sænke skatten på arbejde og give pensionister 5.000 kroner mere om året. Til gengæld vil vi indføre en millionærskat på 6% af indkomst over 1 million kroner. Vi vil skabe verdens bedste sygehuse. Alle skal have den bedste behandling lige meget, hvor mange penge de har. Vi vil også sætte prisen op på cigaretter, sodavand og sukker, og vi vil sikre alle et sundt liv. Alfa og Omega, hvis Danmark skal klare sig i fremtiden. Vi arbejder derfor for at sikre uddannelser af høj, utrolig kvalitet lige fra vores børn starter i folkeskole til de går ud af universitetet. Vi ved alle, at erhvervsuddannelser ikke er lige så attraktive som gymnasielle uddannelser. Vi vil gøre det lige så attraktivt at tage en erhvervsuddannelse, som det er at gå i gymnasiet. Vi ønsker også at sikre kvaliteten af danske professionsuddannelser, blandt andet lærer, pædagog og sygeplejerskeuddannelsen. Derfor mener vi, at de alle skal være udbudt i hele landet. Det kan vi, hvis viljen er der, og endda samtidig med, at vi skaber vækst og flere arbejdspladser. Danmark har nogle klare styrker inden for grøn energi, og ikke mindst på vindområdet, og vi markerer os internationalt. Det vil vi i SF bygge videre på. Vi mener, at det også kan skabe vækst gennem miljø, da vi ser frem til fremtiden med meget mere genbrug. Vi kræver også en omstilling af landbruget, der er en af de største trusler mod den danske natur. I SF mener vi, at det kan lade sig gøre at begrænse udledning af skadelige stoffer fra landbruget, men stadig effektiviteten. Og endelig knokler vi for billigere og bedre kollektiv trafik, så flere fremover lader bilen stå og benytter den offentlige transport i stedet. Arbejdsmarkedet skal føres videre. SF er stærkt imod social dumping, hvor arbejdsgiver udnytter østeuropæere arbejdere ved at underbetale dem, lade dem arbejde sort og blæse på arbejdsloven. En forudsætning for den danske model er et solidt sikkerhedsnet, hvis man er uheldig at miste sit job. Derfor arbejder vi for at få genoptjeningskravet til dagpenge bragt 6 måneder igen, og at der bliver bedre mulighed for at videreuddanne sig på fulde dagpenge.